Der var engang en pige, der hedder Lene. Hun spillede violin, men hun syntes, det var ret kedeligt at spille alene. Derfor tog hun rundt i hele Danmark, og endda lidt af Sverige, for at finde nogle temmelig nice musikere, der helt vildt gerne ville spille med hende. De ni musikere drog afsted. De tog ud til en knaldhytte for at øve. De øvede, og de øvede, og de øvede. Imens de øvede, kom to tilfældige danskere forbi. Den ene spurgte: "Hvad fanden er det for noget musik?" Den anden, han svarede: "Det er sådan noget svedig folkemusik." Nogle måneder senere syntes de, det lød godt, og de drog atter afsted. De ni musikere støttede på de to tilfældige danskere igen, som spurgte: "Skal det der nice folkemusik ikke optages?" "Jo, og det er jo synd, hvis alle DK ikke kan høre det her nice musik." Lene synes, det var en temmelig nice idé. Derfor optog de en EP, så alle, der var temmelig nice i DK, kunne høre deres nice musik. Så nu kan alle finde ud af, hvad fanden folkemusik er.